Tak, fordi jeg måtte komme. Det lyder sådan lidt hult, når det egentlig er mig, der har ledet arbejdet, så jeg har sådan lidt spurgt mig selv, om jeg vil komme. Men det er egentlig fordi, at jeg længe har haft lyst til at sige noget om det her emne. Egentlig ikke fordi, at agnosticisme i sig selv interesserer mig så meget, men fordi det, som ligger bag spørgsmålet omkring agnosticisme, nemlig spørgsmålet om, hvad tro det er, det interesserer mig enormt meget. Så i en vis forstand, så det her foredrag, det er sådan en sammenfatning af 10 års refleksioner, 10 års forsøg på at forstå mig selv, og så sammenfatte det på 45 minutter. Så jeg har også joket lidt med, at det er en form for abstrakt troshistorie. Så jeg har ligesom taget alle de saftige historier ud af alle de saftige dele, og så står der kun det nøgne skelet tilbage. Og jeg ved ikke, om det er en særlig god salgstale for det, jeg skal sige. Men jeg håber meget, at I kan spejle jer i nogle af de her ting, og at det kan lande i jeres liv. Og nogle af tingene kan godt være, at det kommer til at gå lidt hurtigt. Så vær endelig frimodig i Q&A-session, og så stille spørgsmål. Hvis der er noget, I ikke lige fik med, eller noget, I ikke lige helt forstod, eller noget, der lige skulle gentages. Fordi jeg kommer til at snakke om, etablere en masse forskellige begreber, som vi skal bruge til at forstå det her emne. Og det kan godt være, at det går lidt hurtigt nogle gange. Så vil jeg også sige super mange tak, fordi at I er kommet. I har våget jer ud i regnen og kulden, da jeg kørte herind for en time siden. Så tænkte jeg, dukker der overhovedet nogen op på sådan en mørk og kold og regnværsfuld aften. Og det gjorde I, og det er jeg meget taknemmelig for. Og så har vi også nogen med online, og det er også fedt, at I er med der. I har ikke våget jer ud i kulden og regnen, men I er her i ånden, så det er rigtig fedt. Godt. Andreas han gav en god præsentation af mig, så det vil jeg bare lade ligge. Det har jeg ikke før prøvet at få sådan en præsentation, så det var meget bærende. Noget af det, som jeg skal dele med jer, det bygger på en artikel, som jeg fik udgivet for et par år siden med Michael Mørk, som i øvrigt skal holde det næste foredrag i den her serie, der hedder On the Compatibility of Christian Faith and Theological Agnosticism. Altså hænger kristentro og agnosticisme sammen, egentlig. Så jeg vil prøve at tage jer gennem nogle af tankerne i den artikel, og så vil jeg prøve at bygge noget mere til, som jeg ligesom har tænkt. Og for at give jer lidt en oversigt over, hvad jeg vil sige noget om, så vil jeg starte med at sige noget om problemet. Så vil jeg sige, hvad er agnosticisme? Så vil jeg prøve at skelne mellem tro og kristentro. Tro forstået som overbevisning. Hvad er overbevisning egentlig? Og hvad er kristentro? Og kan en kristen være agnostiker? Og bør en kristen være agnostiker? Og undervejs så vil jeg komme med 4 svar på det her spørgsmål. Kan en kristen være agnostiker? Og de 2 første svar bliver sådan relativt kortfattede og på sin vis også overfladiske. Og de 2 sidste svar kommer så til at kræve noget mere begrebsafklaring at nå frem til. Godt. Det her det er ikke det letteste emne, som vi har på programmet i dag. Og når man arbejder med det her emne, så føler man også, at man kommer til at arbejde med sproget, fordi mange af de begreber, som det drejer sig om, kan betyde flere forskellige ting, og nuancerne er meget vigtige. Det gælder ikke mindst begrebet tro, som kan betyde en del forskellige ting, og som man ender med at kæmpe lidt med. Hvad mener man egentlig med tro? Men det kan også være begreber som overbevisning, viden, fornuft, følelse, evidens og vidsthed. Og så en ting mere, der gør det her emne udfordrende, det er kampen med at koble sprog og erfaring. Fordi en ting er ligesom, at vi kan etablere et eller andet flot sprog og system, men kan vi egentlig placere det i vores erfaring og vores liv? Det er relativt let at snakke om adfærd. Altså går jeg i kirke, eller går jeg ikke i kirke? Beder man, eller beder man ikke? Det er noget svært at tale om følelser. Der er selvfølgelig nogle følelser, som er sådan meget klare og distinkte, som forelskelse eller vrede. Men de fleste af vores følelser kan være svære egentlig at se i vores eget liv. De ligger sådan nede omkring det ubevidste, men er egentlig stærke i at påvirke os i vores valg og vores liv. Og så ikke mindst, når vi kommer til sådan et ord som overbevisning. For hvad er en overbevisning? Hvor peger vi på det i vores psyke? Hvad er det egentlig, det refererer til i vores liv? Det er også det der med, at det er også derfor, det nogle gange kan være svært. Man kan spørge sig selv, hvad tror jeg egentlig på? Hvorfor tror jeg det? Og det kan egentlig være et svært spørgsmål at gribe om. Godt.
Men lad mig prøve at gå til kernen i problemet, eller i hvert fald noget af kernen. Grunden til, at jeg egentlig tog det her emne op, det er fordi, der er en ting, der har irriteret mig lidt. Og det er, at man tit møder den her skelnen. På den ene side har du kristendom, og på den anden side har du agnosticisme og ateisme. Så det er lidt ligesom to lejre, eller to muligheder. Og agnosticisme hører ligesom til på siden med ateisme. Så hvis man er agnostiker, så er man i hvert fald ikke kristen. Og hvis ikke man har tro nok, så må man være agnostiker, hvilket er ikke at være kristen. Og den her måde at skelne på, synes jeg har den uheldige konsekvens, at det kommer til at koble kristentroen med en højere overbevisningsgrad, end der egentlig behøves. Og det skal jeg nok prøve at udfolde mere. Altså folk de kan ende med at tro, at fordi der ikke findes overbevisende grunde for kristendommens sandhed, så er det intellektuelt illegitimt at tro den. Så min påstand det er så, at det er intellektuelt legitimt at være kristen, så længe fornuften ikke er imod kristentroen. Hvis fornuften den er for ateisme, så er den dermed også imod kristentroen. Fordi de to det er ligesom muligheder, der udelukker hinanden. Men agnosticismen siger lige netop, at fornuften ikke kan afgøre, om kristendom eller ateisme er sand. Og derfor så udelukker den ikke kristentro som en legitim mulighed. Så det var svar 1 ud af de 4. Det kom vi relativt hurtigt til. Godt. Vi skal prøve at grave lidt mere i dybden. Så hvad er egentlig en agnostiker? Begrebet agnostiker eller agnosticisme blev opfundet af Thomas Huxley, også bedre kendt som Darwins bulldog. Han i en samling i det metafysiske selskab i London i 1869, der oplevede han, at de forskellige deltagere de beskrev sig selv ved hjælp af forskellige ismer, teisme, idealisme osv. Så Huxley han besluttede sig for at opfinde sin egen isme. Og så tog han udgangspunkt i Apostlenes Gerninger, kapitel 7, vers 17, vers 23, hvor der er omtalt et alter for en ukendt Gud. Og så opfandt han så den her isme, han kaldte agnosticisme. Og hans påstand var, at vi aldrig vil blive i stand til at kende universets ultimative natur. Fra det punkt, så har den her term agnosticisme så haft sit eget liv. Bertrand Russell, som er en af den vestlige filosofihistories største tænkere og ateist, han kæmpede også med den her term. Han vidste ikke helt, om man skulle kalde sig agnostiker eller ateist. Han sagde i en tale, jeg ved aldrig, om jeg skal kalde mig selv agnostiker eller ateist. Det er et besværligt problem, og jeg ved, at nogle af jer kæmper med det. Hvis jeg taler som filosof til et filosofisk publikum, så bør jeg kalde mig selv en agnostiker. Fordi jeg ikke mener, at der er et afgørende argument, hvormed man kan bevise, at der ikke er nogen Gud. På den anden side, hvis jeg skal give det rigtige indtryk til almindelige mennesker, så bør jeg sige, at jeg er ateist. En lignende spænding finder man også hos Anders Stjernholm, der er formand for Ateistisk Selskab. I 2016 der deltog han i en debat på Connect, Indre Missions ungdomslejr. Og der indrømmede han, at han i virkeligheden nok egentlig var agnostiker og ikke ateist. Den indrømmelse sætter ham dog ikke i et dårligt selskab, fordi han er både i selskab med Russell, men faktisk også med Richard Dawkins, der måske er verdens mest berømte ateist, som også har indrømmet i debatter, at han nok i virkeligheden er agnostiker, fordi han kan ikke modbevise Guds eksistens. Det er jo også svært at tænke, hvordan man egentlig skulle gøre det. Nå, men lad os kigge lidt mere på, hvordan man kan definere agnosticisme. Den amerikanske filosof Paul Draper, han siger, at der er 2 forskellige slags agnosticisme. Man kan på den ene side forstå det som en psykologisk attitude, og på den anden side som en evaluativ position. Så den psykologiske attitude, det er, at du oplever dig usikker på, om X, altså et eller andet udsagn, eller en eller anden tro eller tanke, den er sand eller falsk. Så hvis man kan sige for simpelt lidt, og så sige, det er agnosticisme som en følelse af usikkerhed. Den evaluative position, det er, at man på baggrund af en vurdering, en refleksiv vurdering af argumenterne for og imod sandheden af X, så er du kommet frem til, at vi ikke kan afgøre det på baggrund af vores nuværende tilgængelige evidens. Så man kan også sige, at det her det er agnosticisme som en filosofisk position.
eller som kognition, som tænkning, som refleksion. Så hvor den første, det er, hvis man skal forsimple lidt, så er den første det er agnosticisme som følelse, og den anden det er agnosticisme som tænkning eller refleksion. Og den her distinktion bliver vigtig senere hen. Jeg skal nok vende tilbage til det. Godt. Det er vigtigt dog at bemærke lige nu her, det er, at agnosticisme omhandler overbevisning. Nemlig anser det for sandsynligt, at den kristne tro er sand. Og agnosticisme, det er, at argumenterne for og imod er lige stærke. Altså fornuften er uafgjort, som jeg sagde indledningsvis. Derimod så omhandler agnosticisme ikke adfærd, altså hvordan man handler og lever. Adfærd for eksempel bøn, kirkegang, læse Bibelen, gå til nadvers, lade sig døbe, hjælpe de lidende osv. Så med udgangspunkt i den præcisering, så kan man spørge, kan man så være kristen agnostiker? Og ja, det kan man, fordi agnosticisme omhandler overbevisningsgrad og ikke livsstil. Og kristentro dybest set er et spørgsmål om, hvordan man vælger at leve sit liv. I hvert fald hvis man kan acceptere det sidste. Så det her var svar 2. Og det svar skal vi prøve at gå lidt dybere i. Så pointen er egentlig bare, at agnosticisme handler om overbevisning, men det handler ikke om adfærd. Kristentro handler derimod om adfærd, hvordan du vælger at leve dit liv, hvad du vælger at gøre med dit liv. Og derfor kan de to godt forenes. Det var svar 2 af 4. Godt. Så hvad er egentlig forskellen på tro og kristen tro? På engelsk der har man en skelnen mellem, eller kan man lave en skelnen mellem belief og faith, som er lidt svær at fange på dansk, hvor vi ofte bruger ordet tro for begge dele. Men jeg vil gerne etablere en forskel. Så belief, det kalder jeg overbevisning. Nogle gange på filosofer, de kalder det også formodning. Men jeg synes egentlig, at ordet overbevisning er lidt lettere at bruge. Så lang tid man ikke begynder at lytte for meget til ordet, og så tænke, jamen overbevisning, det er noget, der overbevis. Altså noget, der ikke har med argumentation eller refleksion at gøre. Fordi så misforstår man fuldstændig, hvad en overbevisning er. Så man skal lade være med at lytte til ordet, man skal bare tænke sådan, som vi normalt bruger ordet. Men en overbevisning, det er at anse en påstand for værende sand. Faith derimod, eller kristen tro, som jeg kalder det, det er en specifik teologisk term. Så man kan godt bruge ordet faith, eller tro i den forstand, som sådan en almenmenneskelig tro, eller almenmenneskelig tillid, ligesom jeg kan have tillid til Andreas. Men her bruger jeg det altså som en specifik teologisk term, fordi begrebet tro, som I nok ved, er en ekstremt vigtig term i kristendommen. Vi taler blandt andet om frelse ved troen alene. Godt. Så hvis jeg kommer til at tale lidt mere om det, men hvis jeg kort skal sammenfatte det, så faith, eller kristen tro, det er en relation til Gud. Den relation kan vi beskrive ved ord som tillid, gudsfrygt, kærlighed, overgivelse, lydighed osv. Det er forskellige begreber, som vi finder i Bibelen. Og hvis jeg skal sige det sådan lidt mere overordnet, så kan man sige, at det er et livsmønster af overbevisninger, følelser og handlinger. Og det ord, jeg bruger for det, så kristen tro. Og det, der så er værd at lægge mærke til, det er jo, at overbevisning går igen i begge to. Så man kan sige, at kristen tro er mere end tro. Der skal mere til for, at det bliver til kristen tro. Men overbevisning spiller en rolle i kristen tro, og det er ret essentielt. Så hvad er overbevisning? Jo, lad mig prøve at starte med en definition. Overbevisning, det er en mental tilstand, hvor man regner et udsagn mere sandsynligt sandt end dets negation. Så altså man regner noget for værende sandt. For eksempel, jeg regner det for værende sandt, at det regner udenfor. Eller at bordet er hårdt, eller at min bil er hvid, eller at Gud eksisterer. Sandhed i den her sammenhæng, det betyder, at påstanden, eller udsagnet, eller overbevisningen svarer til virkeligheden. Og det er vigtigt, så det er også igen en bestemt teknisk måde at forstå begrebet sandhed på, fordi tit så bruger man sandhed som begreb meget bredere. For eksempel når man støder på begrebet sandhed i Bibelen, så bruges det i meget bredere forstand. For eksempel når Jesus siger om sig selv, jeg er sandheden, så mener han ikke, at han svarer til virkeligheden, eller at han er et udsagn, der svarer til virkeligheden. Så mener han noget meget mere, noget meget dybere, noget meget rigere. Og den måde at bruge sandhed, bruger man også nogle gange i dag
Men inden for filosofien, så bruger man det ofte mere i den her tekniske forstand, at et udsagn svarer til hvordan virkeligheden virkelig er. Godt. Overbevisninger, de kan gradbøjes. Og jeg har prøvet at tegne sådan en overbevisningsskala her, som jeg selv har fundet enormt hjælpsom at tænke ud fra. Så man kan sige, at vi har sådan en skala her med 0%, minus 100% og plus 100%. Så spørgsmålet er, hvor meget man tror på et bestemt udsagn. Er det noget, som man mener, man kan bevise, at man ved er sandt? Er det noget, som man har en stærk overbevisning om er sandt, eller en svag overbevisning om det er sandt? Eller er man uafgjort, om det er sandt eller falsk? Det er det, som jeg kalder agnosticisme. Eller har man en svag overbevisning om, at det er falsk, en stærk overbevisning om, at det er falsk, eller mener, at man ved, at det er falsk, og at man kan modbevise det. Hvor man befinder sig på den her skala, det afhænger af, hvor stærk evidens man har, hvor godt begrundet, hvor gode grunde man har til at tro det her udsagn. Så man kan tegne sådan en overbevisningsskala. Og det store spørgsmål er så, hvor er det, vi befinder os på den her overbevisningsskala i forhold til den kristne tro? Er vi fuldstændig overbevist om, at det er sandt? Ved vi ikke, om det er sandt? Er vi fuldstændig overbevist om, at det er falsk? Eller befinder vi os et eller andet sted imellem de her poler? Endnu et vigtigt spørgsmål, det er, om vi vælger vores egne overbevisninger. Altså vælger vi, hvad vi vil være overbevist om. Det tror jeg ikke, vi gør. Man sammenligner det nogle gange med en forkølelse. Så overbevisninger er ligesom forkølelse. Så en forkølelse, det er ikke noget, man vælger, at man bliver forkølet. En forkølelse, det er noget, man får, når man bliver udsat for et bestemt ekstern input, nogle bakterier, og så bliver man forkølet. På samme måde kan man sige, at det er med tro, at jeg udsættes for en bestemt evidens, som former mine overbevisninger om, at noget er tilfældet. Så for eksempel så vælger jeg ikke at være overbevist om, at døren derovre den er lukket. Den overbevisning den er formet af det sanseindtryk, jeg får. Jeg kan dog godt vælge at handle, som om døren er åben, og så forsøge at gå gennem døren, og så banker jeg ind i den og slår mig. Men jeg kan godt vælge at handle på antagelse af noget, som jeg ikke tror. Og det her nøgleord, antagelse, er faktisk vigtigere, end man lige skulle tro. At ofte så tror jeg egentlig, at det vi taler om som værende tro, i virkeligheden er antagelse. Man handler som om noget er sandt, eller som om man regner det for sandt. Selvom vi ikke vælger vores overbevisninger, så kan vi indirekte påvirke vores overbevisninger gennem vores adfærd. Vi kan for eksempel opsøge ny evidens. Det er det, I måske gør i aften. Hvis jeg kan lære jer noget nyt, så får I en ny forståelse, en ny viden, der former jeres overbevisning omkring verden, hvordan jeres tro hænger sammen osv. Man kan også sige det på den måde, at vi kan forme vores overbevisninger ved at opsøge nye fællesskaber, fordi det er et faktum, at vores overbevisninger i høj grad er formet af de fællesskaber, som vi er en del af. Man taler nogle gange om sådan nogle plausibilitetsstrukturer. Så når jeg er i kirken, så føles det som det mest naturlige i hele verden at tro på Gud og synge lovsang. Og hvis jeg sætter mig ned i auditoriet på filosofi, så føles det virkelig dumt at tro på Gud. Godt. Endnu en interessant detalje omkring overbevisninger, det er jeg ved ikke, om der er nogen af jer, der har været, kender Salling, eller I kender nok, de fleste af jer kender nok Salling Rooftop her i byen. Op på taget af Salling, der er der det her glasgulv, som man kan træde ud på. Og det er interessant at reflektere over. Så når man står foran det der glasgulv der, så ved man jo godt, så med min forstand, så ved jeg godt, at det er fuldstændig sikkert at træde ud på det der glasgulv. Fordi de vil aldrig tillade folk at gå ud på det, hvis ikke det var fuldstændig sikkert. Og der er så 20 meter ned til fortovet nedenunder, det ved jeg ikke, om jeg fik sagt. Men stadigvæk, så hvis jeg forsøger at træde ud på det, så kan jeg mærke en indre modstand mod det. Der er ligesom noget i mig, der siger, det her det er farligt, du skal lade være med at gøre det. Og den her dobbelthed er ret interessant at reflektere over. Så på den ene side, så er der nogle kognitive overbevisninger. Jeg kan rationalisere mig, jeg kan tænke mig frem til, at det må være sikkert.
På den anden side, så er der nogle kropslige, nogle følte overbevisninger, som siger mig, at det er farligt. Det er ikke et eksempel, som jeg selv har fundet på. Det er en amerikansk filosof, der hedder Tamar Gentler, som bruger eksemplet fra The Grand Canyon Skywalk, som er lidt mere dramatisk, det er i hvert fald længere ned. Hun bruger det til at sige, at skelne mellem det, hun kalder A-leaves og B-leaves. Så belief, formodningen, overbevisningen, det er ligesom det, jeg kan regne mig frem til med mit hoved, mens A-leaf, det er den overbevisning, der ligger i kroppen om, at jeg ikke vil træde ud på det der glasskål der. Hvis man kigger på den måde, hun definerer A-leaves på, så ligner det dog ret meget den måde, man egentlig taler om følelser på. Så jeg synes, det giver mere mening at tale om en følelse. Men jeg vil egentlig hellere, end at bruge begrebet følelser, så vil jeg egentlig tale om følte overbevisninger. Fordi følelser, det kan let blive sådan et meget fluffy begreb. Og så glemmer vi, at der faktisk er overbevisninger i følelser. Der er nogle overbevisninger om, hvordan verden hænger sammen, hvordan verden ser ud. Og de overbevisninger former i høj grad vores adfærd. Så jeg tror, at man kan skelne mellem to slags overbevisninger. Kritiske overbevisninger, som hænger sammen med kognition, tænkning, ræsonnement. Og kritisk i den forstand, at de er undersøgende, reflekterende, ikke nødvendigvis, at de er skeptiske. Og så følte overbevisninger, som handler om følelse, intuition. Altså så det er den her skelnen fra eksemplet mellem tænkningen og så følelsen om, at jeg er bange for, at jeg falder igennem glasskålet. Godt. Lad mig lige prøve at sige 2 ord mere om følelser. Den amerikanske filosof Murray Westphal, han siger, at følelser de kan ses som komplekse helheder med 3 distinkte aspekter, nemlig værdsættelse, altså caring, overbevisning, believing, og erfaring eller sansning, feeling. Så overbevisninger er en del af følelser. Følelser er i overbevisninger. Så hvad er relationen mellem overbevisninger og følelser? Jo, følelser indeholder overbevisninger. Men overbevisninger former også følelser. Så det betyder, at hvis du ændrer en overbevisning om, hvordan verden er, så kan du faktisk også ændre den måde, du føler omkring verden på. Den erkendelse, det er en af grundstenene i det, man kalder kognitiv terapi, som handler om, at man ændrer problematiske følelser ved at ændre den måde, man tænker omkring dem på. Men det går også den anden vej, fordi følelser, de former også ofte ubevidst overbevisninger, og det sker for eksempel gennem efterrationaliseringer. Så det er ikke altid, vi starter med at kigge på argumenterne, og så danner vi en konklusion. Ofte så gør det den anden vej rundt, at vi starter med den konklusion, som vi elsker, og så finder vi sjovt nok lige de argumenter, der passer dermed. Det er derfor, at det er vigtigt, at man på universitetet bliver skolet i kritisk tænkning, fordi man skal lære at forsøge at gå neutralt til spørgsmål. Så vi kan godt sætte os ud over det, men det har det med at snige sig ind alligevel, fordi følelser er en så omfattende ting i vores liv. Så jeg tror i virkeligheden, det er meget vigtigt, at selvom man kan tale om, at der er de her 2 forskellige slags overbevisninger, og så ikke tænke dem som 2 adskilte ting, 2 totalt forskellige ting. Måske så er det bedre faktisk at tænke over dem på et kontinuum, altså på en linje fra den ene side til den anden. Og i virkeligheden så hænger de meget intuitivt og integreret sammen, sådan at nogle gange kan det faktisk være svært at sige, at det her er egentlig en kritisk overbevisning, jeg har, eller er det en følt overbevisning. Fordi ofte så vil sandheden være, at det er begge dele på samme tid. Og det er jo derfor, at det her eksempel med glasskålet er godt, fordi der kan vi virkelig se, at det er 2 forskellige ting. Godt. Så lad mig lige prøve at opsummere, hvad overbevisning er. Overbevisning, det er, at man anser et udsagn X for værende sandsynligvis sandt. Overbevisninger, de kan gradbøjes, altså vi kan have stærke eller svage overbevisninger, eller være agnostikere. Vi vælger ikke vores overbevisninger, de er et produkt af ydre påvirkning, som vi kan kalde evidens. Vi vælger, hvordan vi vil handle i lyset af vores historie, overbevisninger og følelser. Vi kan godt handle imod vores overbevisninger ved at handle som om noget er sandt, altså at handle på en antagelse. Og så har vi mindst 2 systemer for overbevisning, og de her 2 kan godt være i konflikt. Altså et kognitivt eller kritisk overbevisningssystem og et emotionelt overbevisningssystem. Og overbevisning og følelser, de hænger sammen og påvirker hinanden. Godt. Det var overbevisning.
Nu skal vi prøve at gå videre og så kigge på, hvad er kristen tro, inden vi skal prøve at køre de her to ting sammen og se, om de kan hænge sammen. Så hvad er kristen tro egentlig? Det er jo en rig teologisk term. Jeg vil prøve at give jer 3 perspektiver. Det første perspektiv er sådan en klassisk reformeret evangelikal filosofisk tilgang. Jeg har hentet fra William Lane Craig og J.P. Moreland. Ikke så meget, fordi det er nødvendigvis dem, der er de store tænkere omkring det. Det var bare lige dem, jeg havde som kilder. Men der er mange inden for den sådan reformerede tradition, der vil trække de her 3 aspekter af den kristne tro frem. Nemlig notitia, assensus og fiducia. Og man kobler det tit op på Luthers gode kammerat Melanchthon, at man skulle have hentet det derfra. Og men jeg ikke helt har kunne finde, det er i hvert fald ikke så klare distinktioner hos Melanchthon, men har noget i den dur. Nå. Notitia, det angiver troens indhold. Det kan fx være, Gud eksisterer, Jesus opstod fra de døde, osv. Assensus, det angiver personens tilslutning til de her påstande. Og så er de to tænkere, der er ikke helt klar på, hvad mener de egentlig med tilslutning. Er det for eksempel noget, man vælger, eller noget, der bare kommer over en, at man er tilsluttet? Er det noget kognitivt, eller kan der også være noget emotionelt i det? Det tredje element er så fiducia, eller tillid. Tillid til Gud. Og så er der en diskussion om, fiducia kan reduceres til notitia og assensus. Og det tror jeg ikke, de kan, fordi der virker til at være et irreducerbart emotionelt komponent i fiducia. Så tillid, det er ikke bare tænkning og handling. Tillid, der er noget andet på spil, der er noget emotionelt på spil, som er noget andet. Det her med følelser og den emotionelle komponent, det spillede en meget stor rolle for Martin Luther. Han skelner mellem den sande og den falske tro i det her citat. Han siger, den sande tro omfavner med udstrakte arme og glæde Guds søn givet for den og siger, min elskede er min, og jeg er hans. Det er dette for mig og for os, der skaber den sande tro, når det tros, og som adskiller den fra alle andre former for tro, der kun hører om begivenhederne. Så den tro, der kun hører om begivenhederne, det er sådan den rent kognitive tro, notitia assensus. Men der skal ligesom noget mere til, og det opstår, når man forstår, at det her det er for mig. Jesus er død for mig. Så troen på det skaber den sande tro. Og den sande tro, det er den, der omfavner med glæde Guds søn og siger, min elskede er min, og jeg er hans. Så det her udsagn, min elskede er min, og jeg er hans, der kan vi jo høre og fornemme, der er ligesom noget mere på spil, end bare det rent kognitive. Det er meget affektivt udsagn. Og Luther han stiller det på spidsen et andet sted, der siger han, kristendom består ikke i viden, men i følelser. Så følelser spillede en meget stor rolle for Luther, særligt i forståelsen af, hvad tro er. Det tredje perspektiv har jeg hentet hos Alistair McGrath. Han siger igen, at kristen tro har 3 aspekter. For det første, at kristen tro er overbevisning om, at visse ting er sande. Det kan vi sige, det er notitia assensus. Så en bevidsthed om, at man kan stole på Guds løfter, det er, at noget rører ens hjerte. Det er den emotionelle komponent, fiducia, det som Luther også var inde på. Og det sidste, som han så trækker frem, det er så at træde ind i Guds løfter. Altså der er et handlingsaspekt, et viljesaspekt. Så hvis vi skal prøve at trække de her 4 aspekter frem, så kan vi sige, at de tegner konturerne af den kristne tro. Nemlig, der er et trosindhold, det du tror på, så er der et overbevisningsaspekt, er du overbevist om, at det er sandt, eller nogle følelser, hvad betyder det for dig, og nogle et handlingsaspekt, hvad gør du så i lyset af det. Så man kan sige, at kristen tro, det er en relation til Gud, der indeholder de her 4 elementer. Bibelen den omtaler en sådan relation eller livsstil som tillid, gudsfrygt, lydighed, kærlighed osv. Så man kan sige, at det her det tegner sådan konturerne af den kristne tro, men sådan et mere dybere indhold, det vil jeg ikke gå så meget ind på, så mit argument bliver meget sådan på det strukturelle niveau. Godt. Spørgsmålet er så, kan en kristen være agnostiker på baggrund af de her
framework, som vi har lavet. 3 argumenter imod. For det første, overbevisning, det er en del af kristen tro. Det var det, vi lige definerede. Og derfor så kan man ikke være kristen uden i nogen grad at være overbevist. Og en agnostiker er jo ikke overbevist. Argument 2. Hvis man ikke er overbevist, så vækker det kristne budskab ingen følelser hos os. Det er jo det, Luther han sagde det her med. Det er det for mig og for os, der skaber den sande tro, altså fiducia, den emotionelle tro. Når det tros, og det her, det sidste tros, det refererer nok til overbevisning, når man er overbevist om, at det er sandt og gælder for mig. Og det sidste argument, hvis man ikke er overbevist, så har man ingen grund til at handle i overensstemmelse med den kristne tro. Så umiddelbart så ser det ud som om, at man ikke kan være kristen agnostiker i lyset af de her argumenter. Men lad os prøve at kigge lidt nærmere på dem og se, om vi kan finde nogle svar. Eller det mener jeg, man kan. Godt. Det første argument er, at overbevisning er en del af kristen tro, og derfor kan man ikke være kristen uden i nogen grad at være overbevist. Spørgsmålet er så, er overbevisning i sig selv vigtigt? Vi kan fx gå til Jakobsbrevet kapitel 2, vers 19. Der står der, du tror, at Gud er en. Det gør du ret i. Det tror de onde ånder også, og de skælver. Så der er altså en tro, som dæmonerne har, men som ikke er den rigtige tro, som ikke er nok. Og det kan man godt sige, det er den her overbevisning alene. Dæmonerne, de har en overbevisning om, at Gud er Gud, men de har ikke tillid til Gud. De har ikke fiducia, og de vælger ikke at træde ind i Guds løfter. Vi finder faktisk også en lidt lignende distinktion hos Luther. Han taler om den tro, der kun hører om begivenhederne. Det er den her kognitive tro, nemlig den, hvor man kun har overbevisning alene, hvor fiducia, hvor det emotionelle komponent ikke er til stede. Og den omtaler han som en falsk tro. Man har ikke virkelig grebet evangeliet. Altså, hvis man kan leve et tillidsfuldt trosliv, tillidsfuldt, det er den emotionelle komponent, trosliv, det er handlingskomponenten, med Jesus uden overbevisning, så har man kristen tro. Spørgsmålet er, kan man så det? Er det ikke strukturelt umuligt, givet argumentationen? Og det bringer os så til argument 2 og 3. Og vi starter med 3'eren, fordi den er lidt lettere at besvare. Hvis man ikke er overbevist, så har man ingen grund til at handle i overensstemmelse med den kristne tro. Modargument kan være, man kan handle ud fra en antagelse af, at den kristne tro er sand. Altså selvom man ikke er overbevist, så kan man stadigvæk handle på baggrund af en antagelse. Men hvorfor skulle man egentlig gøre det, hvis man ikke er overbevist om, at det er sandt? Jo, fordi sådan en adfærd kan give os adgang til noget, som vi værdsætter. Det kan være løn. Hvis man er præst, så kan det godt være, at man er glad for sin gode løn. Jeg siger ikke, at det er et godt argument, men det er dog et argument, fordi folk almindeligvis elsker penge. Det kan også være fællesskabet i den kirke, man er en del af. Det kan være ro og eftertanke til en gudstjeneste. Eksistentiel stabilitet, fordi det giver en ramme omkring ens liv. Fed lovsang. Eller frelse, jævnfører Pascals væddemål. Man kan sige, at vi jo ikke, nu ved jeg ikke, hvor mange der kender til Pascals væddemål, men når man er agnostiker, så er man jo uafklaret, er det sandt eller falsk. Men det er jo stadigvæk muligheden for, at det er sandt. Hvis nu man var fuldstændig afklaret omkring, at det var falsk, så vil Pascals væddemål ikke give nogen mening. Men så lang tid muligheden er der, så kan det være en motivation for at leve som en kristen. Yes, det er en større diskussion i sig selv. Ja. Lad os prøve at vende os til argument 2. Hvis man ikke er overbevist, så vækker det kristne budskab ingen følelser. Eksempel. Hvordan kan budskabet om Guds kærlighed røre mig, når jeg ikke er overbevist om, at Gud findes? Jeg tror, et muligt svar på det her findes et helt andet sted. Nemlig, og nu kommer der spoiler alert, hvis der er nogen af jer, der ikke har læst Harry Potter endnu. Men Dumbledores død i slutningen af bog 6, nu er det ude, beklager. I har haft rigelig tid til at læse den. Da jeg læste det som teenager, så kan jeg huske, at jeg havde et par dage, hvor jeg nærmest var dybt traumatiseret over, at Dumbledore han døde. Fordi Dumbledores funktion i bogen er, at han er den her urørlige faderfigur, der altid passer på Harry Potter og hans venner, og som er et værn mod al ondskab.
og så bliver han revet væk. Han kunne ikke dø. Han burde ikke dø, men han døde. Spørgsmålet er, hvordan kan jeg blive så dybt rørt over Dumbledores død, når jeg ved, at Dumbledore ikke eksisterer? Fordi jeg ved jo godt, det er en fiktiv fortælling. Det er ikke et eksempel, det er et eksempel med Harry Potter, har jeg selv fundet på, men inspiration har jeg fået fra en artikel fra 75 af Colin Radford og Michael Weston, som spørger, How can we be moved by the fate of Anna Karenina? Altså en af Dostojevskis karakterer. Fordi det er det interessant, at, hvad siger du? Tolstoj. For hvorfor er det egentlig, at vi bliver emotionelt berørt over noget, som vi ikke tror er sandt? Altså, vi kan føle ægte følelser for fiktive karakterer, selvom vi ved, at de er fiktive. Og men det skal selvfølgelig siges, at vi reagerer på hændelser, kraftigere på hændelser, vi tror er sande. Så det, at vi ser en film, hvor vi ser en mand blive spist af en haj, så reagerer vi noget kraftigere, hvis vi i virkeligheden ser en mand blive spist af en haj. Det tror jeg er logik for Burhøns. Så selvom man ikke er overbevist, så kan man stadig leve sig ind i troens univers, og derfra se sig selv og verden. En sådan indlevelse har emotionel karakter. Så indlevelse er nøgleordet her, at selvom man ikke er overbevist, så kan man stadig leve sig ind i troens univers, og gennem den indlevelse lade sig påvirke af det. Så spørgsmålet, kan man være kristen agnostiker? Svar 3. Ja, det er muligt at leve et tillidsfuldt trosliv uden at være overbevist, men positiv overbevisning vil gøre troen mere levende og motivere en til at leve i troen. Så altså, det er muligt, men ikke optimalt. Godt. Og så kommer vi til sidste afsnit, svar 4. Nemlig, bør man være kristen agnostiker? Så før havde jeg spurgt, kan man være kristen agnostiker? Bør man være kristen agnostiker? Og bør i en bestemt forstand, nemlig et epistemisk bør, nemlig er der rationel grund til at være agnostiker. Så spørgsmålet er egentlig, hvor mener vi, at den kristne tro befinder sig på overbevisningsskalaen? Og man kan så spørge på, fra hvilket perspektiv er det, at jeg skal placere den kristne tro et eller andet sted på den her overbevisningsskala? Er det fra mit intuitive, følte overbevisning? Er det min kritiske, kognitive overbevisning? Eller er det eksperternes overbevisning? Ja, det kunne være sjovt, hvis jeg havde haft sådan en, hvor jeg kunne få jer alle sammen til at svare, hvor I tænkte, tingene skulle ligge, men det må blive til en anden gang, hvor jeg har lidt større teknisk snilde. Det jeg vil gøre, det er, at jeg vil prøve at vise jer 5 modeller for, hvordan man kan forstå kristendommens epistemiske begrundelse, eller kristendommens begrundelse i lyset af alternativer. Så man kan lave sådan et skema her. På x-aksen, der har vi så forskellige verdensbilleder, som vi sammenligner mod hinanden, og på y-aksen, der har vi sandsynlighed eller grad af begrundelse, man kan også kalde det grad af overbevisning. Og så har jeg givet dem navne. Det første skema her har jeg kaldt fundamentalisme, fordi vedkommende mener, at kristendommen er helt åbenlyst sand, kan bevises, og dermed kan alle andre verdensbilleder eller livssyn vises at være falske. En meget stærk position. Så kan man tale om rationalisme, hvor man siger, at kristendommen det er det mest rationelle, den bedste livssynsalternativ, om end de andre ikke nødvendigvis er helt hen i skoven. Det er bare den bedste. Så man har sådan et peak her. Der er selvfølgelig ingen, der siger, at kristendommen skal ligge øverst. Det kan også være, at der er jo mange, der mener, at naturalisme ligger øverst og er et bedre alternativ end kristendom. Den tredje model, det kan vi kalde pluralisme. Her er smal pluralisme. Her har vi, i stedet for at have sådan et peak, sådan en bjergtop, så har vi i stedet for et plateau, hvor der befinder sig bedste livssynsalternativer. Her er kristendom og naturalisme, som er dem, som jeg har brugt igennem foredraget, fordi det gør det lidt mere simpelt i forhold til, hvis man skal snakke om i forhold til mange alternativer. Og så kan man sige, her er der så en smal plateau, hvor der er 2 alternativer, og så er der andre alternativer, der er dårligere. Man kan også have en bredere pluralisme, hvor man ligesom har flere livssyn til at ligge på det her plateau.
Det betyder, at den er nærmere relativisme, om end der stadigvæk er livssyn, som man vil udelukke og synes ikke der er ubegrundet. Og til sidst så kan vi selvfølgelig have ren relativisme, at alle livssyn er lige gode. Spørgsmålet er så, hvilken en af de her modeller eller positioner er den sande, eller det mest korrekte. Og det synes jeg er det svære spørgsmål inden for kristen apologetik. Fordi det kræver, at man vurderer al argumentationen for og imod. Jeg kan sige, for eksempel vi har lige haft Alistair McGrath på besøg i CKA, som er en af de sådan største kristne apologeter, nulevende apologeter. Og han tilhører nok sådan en smal pluralisme, eller han tilhører en smal pluralisme, hvor vil han sige, at jamen, kristendom og naturalisme, når man vurderer argumenten op mod hinanden, så står de egentlig epistemisk lige. Så det han gerne vil vise med hans apologetik, det er egentlig, at han vil gerne vise, at kristendom, det er ikke dumt at være kristen, og samtidig med vil han også sige, at det er dumt at være nyateist, hvis man skal sige, at det er sådan lidt på spidsen. Fordi nyateismen oftest har brugt dårlige argumenter og har ligesom, hvad kan man sige, overtolket argumentationen. Godt. Så vi har så 3 positioner. Er naturalisme bedre end kristendom? Er kristendom bedre end naturalisme? Eller er naturalisme og kristendom lige gode? Og hvad mener eksperterne egentlig? Og her har vi så problemet selvfølgelig, at eksperterne er uenige. Hvad er der så flest eksperter, der mener? Og det er heller ikke helt let at vurdere. Og men hvis man kigger på de sidste 200 års vestlig filosofihistorie, så ser man, at der er en bevægelse mod pluralisme, mod relativisme, fordi man har mere og mere indset, hvor komplekse ting er, og hvor svært det egentlig er at vurdere de her spørgsmål neutralt, og derfor er man blevet mere forsigtig i sine vurderinger. Så min egen vurdering er, at jeg synes faktisk, det er ret svært at sige, hvor er det egentlig kristendommen skal ligge på den her overbevisningsskala. Så bør en kristen være agnostiker? Så kan vi spørge, er det agnosticisme som en kritisk vurdering, eller er det som et følt psykologisk perspektiv? Og den kritiske vurdering, det er jo det, vi lige snakkede om, altså hvor man vurderer argumentationen for og imod, og så har jeg skrevet et ja i parentes. Fordi hvis man har sådan en pluralistisk model, hvor man siger, at jamen, kristendommen er på højde med andre gode livssyn, er et af de bedste livssynsalternativer, så ender man i en agnostisk position mellem de her alternativer, fordi man så er uafgjort mellem dem. Så i den forstand bør en kristen være agnostiker. Jeg har skrevet det i parentes, fordi jeg ikke er helt sikker på, at det egentlig er det, jeg mener. Men det er en diskussion til en anden aften. Så der, hvor jeg vil hen, det er så, betyder det så også, at man bør føles usikkerhed? Altså bør man også have sådan en psykologisk agnosticisme? Og det er jeg ikke sikker på. Så man kan sige, hvad er det, der former vores kritiske overbevisning? Jo, der er jo argumentationen. X'et her markerer en person eller mig, der står med det her spørgsmål, er kristendom mere sandsynlig end naturalisme? Så kan jeg gå til argumenterne, eller jeg kan gå til eksperterne og lade for at få en kvalificeret holdning. Vi går jo egentlig til begge dele, og udfordringen er jo så, når eksperterne er uenige, og når, så er vi nødt til at prøve at finde ud af, hvad vi skal mene. Så det er en kritisk overbevisning. Men hvad er det, der former vores følte overbevisning? Der tror jeg egentlig, der har vi flere ressourcer. Så vil man lige prøve at forklare dem. Altså jeg snakkede om indlevelse før, suspension of disbelief. Man stiller ikke spørgsmålet, men man lever sig ind i troens verden. Så det, at man lever sig ind i en historie, er ligesom med til at forme ens følte overbevisninger. Men det er svært at sige, at det kan forme ens kritiske overbevisninger, fordi det kræver jo, at man så kan hente et eller andet argument ud af den, en eller anden form for evidens. Man kan også tale om religiøs erfaring. Det, at jeg har en eller anden særlig oplevelse. Religiøs erfaring kan man også bruge som et argument, altså i ens kritiske overbevisning. Men
men det, at for eksempel det, at jeg oplever at blive helbredt, det er egentlig ikke særlig vigtigt fra et kritisk perspektiv, fordi der findes tusinder af helbredelseshistorier. Så det er jo bare en mere helbredelseshistorie oven i alle de andre. Man kan så selvfølgelig sige, lige præcis som den historie har jeg adgang til mere evidens, fordi jeg kender det indenfra, hvor de andre kender jeg udenfra. Så fra et kritisk perspektiv betyder det egentlig ikke så meget, men det gør det til gengæld fra et følt perspektiv, fordi jeg lige pludselig oplever, at troen er sand. Altså det er lidt ligesom det her eksempel med glasskålet. Altså det der med, lige pludselig så kan man mærke i kroppen, at der sker noget, hvor det går fra bare at være tænkning og kognition, til at nu møder man det rent faktisk. Så har jeg skrevet Helligånden på hernede, og jeg satte den på med en anden farve, fordi at jeg er lidt luren ved at sætte Helligånden ind som faktor ved siden af andre faktorer. Fordi i en eller anden forstand, så tror jeg, at Helligånden gennemstrømmer det hele. På den anden side, så synes jeg også, det er en lidt vag formulering at bare sige, at Helligånden er over det hele, og så siger man ikke rigtig noget konkret. Men jeg tror, at Helligånden er til stede i de forskellige ting. Men hvordan det skal forstås, det kræver en hel aften i sig selv. Og det sidste, jeg så vil hen til, som jeg tænker måske er det mest betydningsfulde, det er det her med fællesskaber. Vi mennesker, vi er sociale væsener, og det betyder, at vores overbevisninger i høj grad formes af de fællesskaber, de sociale miljøer, som vi er en del af. Peter Berger, han bruger det her udtryk plausibility structures, plausibilitetsstrukturer. Helt konkret så betyder det, at hvis nu min gode ven, han siger, at han stemmer SF, så vil det påvirke mig som, okay, han er et fornuftigt menneske. Måske er det helt dumt at stemme på SF. Hvis nu han er en total klaphat, så vil det ikke rigtig påvirke mig. Men det, at andre mennesker, specielt dem, som vi respekterer som autoriteter, eksperter, vores forældre, det, at de har en bestemt overbevisning, har nogle bestemte holdninger, det påvirker vores overbevisninger. Det kan man mærke helt konkret. For eksempel, når jeg tager på en eller anden kristen konference, så er det mest naturlige i verden at være kristen og tro på Gud og bede og sådan noget. Og så når jeg sætter mig ned i filosofiauditoriet på Aarhus Universitet, så føles det totalt underligt. Altså det er det her med, at så skifter man en plausibilitetsstruktur. Og dermed skifter vores følte overbevisning og vores sådan intuitive opfattelse af, hvad der er sandt. Det her, det giver et interessant fænomen, nemlig at vi kan være placeret 2 steder på den her overbevisningsskala på én gang. På den ene side, så kan jeg ligge med min kritiske overbevisning, kan jeg ligge på agnosticisme og uafgjort, men med min følte overbevisning kan jeg faktisk have en meget stærkere overbevisning, for eksempel fordi, at jeg er i en kirke, eller er et kristent fællesskab. Ofte så vil den følte overbevisning jo flyve meget mere frem og tilbage, fordi vores følelser ofte reagerer meget impulsivt på det, vi er i, det der er lige over for os lige nu, hvor vores kritiske evne til refleksion kan lidt mere træde ud af det konkrete, der vi står overfor, og så tænke mere universelt. Godt. Pointen er det et problem, at vi indlever os og lader miljøet forme vores overbevisninger, altså vores følte overbevisninger, så de overstiger det, der er kritisk berettiget. Fra et kritisk perspektiv, altså hvis man videregiver en overdreven overbevisning til børn og lægfolk, så er det intellektuelt problematisk. Altså i en eller anden forstand, så bedrager vi dem. Altså hvis vi kommer til at overgive, hvis nu vi kommer til at få folk til at tro, at at evidensen for kristendom rent faktisk er så stærk her, mens den i virkeligheden kun er så stærk her. Fordi vi lever og taler som om, at den er så stærk her. Så bliver det på en eller anden måde bedrag. Omvendt så kan man sige, eller ikke omvendt, samtidig kan man sige, at fra et kristent perspektiv, så har den kristne kritiske agnostiker mulighed for at opfostre en stærkere kristen tro ved at indleve sig i den kristne historie, deltage i det kristne fællesskab og søge Guds berøring. Hun behøver således ikke føle agnosticisme. Så jeg tror egentlig på, at man som kristen kan leve med et ben i hver lejr. Altså, vi har hovedet med, og så indlever vi os i den kristne tro, sådan at vi også har følelserne med.
Og det var sådan set svar 4, hvor man også kan være kristen agnostiker. Så lad mig som sidste konklusion så lige igen opsummere de 4 svar. Svar 1. Kun tro, der strider mod fornuften, er intellektuelt illegitim. Agnosticisme betyder, at fornuften er uafgjort, og derfor kan man godt være kristen agnostiker. Svar 2. Agnosticisme handler om overbevisning. Kristen tro handler om adfærd. Derfor kan man godt være kristen agnostiker. Svar 3. Vi kan indleve os i den kristne historie, selvom vi ikke er overbevist om, at den er sand. En sådan indlevelse vækker troens følelser og motiverer os til handling. Sidst. Den kristne kritiske agnostiker indlever sig i det kristne fællesskab og tillader, at de følte overbevisninger overstiger de kritiske. Disse følte overbevisninger vækker troens følelser og motiverer til handling. Så kan man være kristen agnostiker? Ja. For at gøre det simpelt. Så, ja. Vil du ikke så gå den i optagelsen? Nå ja, så kan de også bedre høre med online, tror jeg. Hvis, Hej Emil. Hej. Jeg hedder Frederik. Hej Frederik. Jeg har lige sådan en kort perlerække. Jeg skal forsøge at fatte mig i korthed. Du genbruger udtrykket, hvad der er bedre. Det spørger du ligesom stort og sådan overordnet. Vil du ikke lige hurtigt prøve at sådan kortlægge, hvad du mener med det ord, når du vælger ordet, hvad der er bedre? Altså i forhold til det her helt konkrete slideshow. I forhold til sådan noget livssynsalternativer. Ja. Altså bedre, så mener jeg epistemisk bedre, altså mere sandsynligt sandt. Så måske er ordet bedre ikke helt optimalt, fordi det kunne lyde som om det var moralsk bedre. Men bedre som om, at spørgsmålet er, hvad er mest sandsynligt sandt? Ja, okay. Det er jeg glad for, du siger. Det var også sådan, jeg forstod det. Det var også derfor, jeg lige stillede mig ikke kritisk, men spørgende overfor det. Jamen, det er godt med opklarende spørgsmål. Ja, lige præcis. Hvem har udtænkt den, du kalder overbevisningsskalaen, som går igen? Det har jeg nok selv, men altså, det er jo på baggrund af en masse tænkeres tænkning. Så det er mig selv, der har lavet skalaen, hvis du det nu. Men tak. Perlerækken, jeg har en bonus en, men den er sådan en... Er den svær? Ja. Mener du, man kan leve i en falsk tro? Det tror jeg meget let, man kan. Altså falsk som om, at det ikke er sandt. Måske lever jeg i en falsk tro, hvis det ikke er sandt. Men udfordringen det er svært at vide, om det er sandt eller falsk, fordi jeg har kun... det er jo hele spørgsmålet om hvad er argumenterne for imod. Men man kan også bruge ordet falsk i en anden mere eksistentiel forstand. Altså falsk, som om Kierkegaard havde den her idé om, at sandheden er subjektiviteten. Så på en eller anden måde kan jeg nok også godt leve i en falsk måde at leve i min tro på. Altså for eksempel det, at jeg ikke går ind i det. Måske også tage udgangspunkt i Luther med det her med at leve sig ind i det og virkelig tage det til sig, hvor han er skeptisk over for sådan en falsk tro, altså sådan en rent kognitiv tro, hvor det bliver til sådan noget frelsesmatematik. Og det er nok udfordringen for sådan en som mig, og måske også som teolog og systematisk teolog, at vi bruger en masse begreber og laver en masse matematik på det, og prøver at få det til at gå op og sådan noget, men det er bare ikke det samme som troslivet. Så, ja. Vi tager en online først. Der kommer et spørgsmål fra Andreas Søndergaard. Det kan være, du vil oversætte de her filosofiske ord også for resten af tilhører. Men han spørger, hvorfor stoppe ved agnosticisme? Hvis der kan være ikke-epistemiske grunde til at tro, kan man så ikke have en meget lav credence for kristendommen, måske nær minus 100% på din skala, men alligevel vælge at være kristen og antage den sandhed, opsøge kristne fællesskaber, indleve sig i historien med videre? Andreas han er Ph.D.-studerende i filosofi. Men det er en god pointe, og det korte svar er jo. Så i en vis forstand kan man også godt tale om ateistisk kristendom. Det lyder bare lidt forkert. Problemet er bare, når du kommer meget lavt ned i credence, så får du det problem,
at det påvirker alligevel din evne til at indleve dig i det, og din grunde til at handle på det. Men principielt set kunne man godt lave sådan et argument, du ligesom fører videre. Og det skulle ikke undre mig, om der faktisk findes kristne derude, som i virkeligheden, som lever kristen oprigtigt, men som egentlig synes, at fornuften er imod. Og som ikke kan få det hele, få alle de svære spørgsmål til at gå op. Yes. Jeg studsede bare lidt over de 2 sidste pointer, du havde der, hvis du godt slide tilbage. Altså var 3 og 4, om er de lidt det samme? Eller sådan, hvordan distingerer du dem? Kan du gøre det lidt mere skarpt? Jamen, ja, det er et rigtig godt spørgsmål. Jeg kom til at bruge ordet indleve der. Jeg ville egentlig gerne have brugt det andet ord, fordi jeg gerne vil holde indlevelsen til det her. Men det var lige det ord, der kom til mig. Så måske hænger de faktisk mere sammen, end vi lige tror. Men ideen er ligesom, at det er lidt en anden kilde. Også det her med at bruge distinktionen mellem kritiske overbevisninger og følte overbevisninger, brugte jeg ikke i forbindelse med det her. Men potentielt, så er det faktisk bare 2 forskellige måder at tale om det samme på. Det vil jeg ikke udelukke. Mere konkret, hvis man skal tage med, så en interessant detalje i forhold til svar 4, det er det her med sociale plausibilitetsstruktur, hvor man kan sige, at i forhold til at indleve sig en historie, så kan man godt sidde derhjemme i sin lænestol og læse evangeliet eller høre en prædiken og sådan. Så lever du dig ind i historien. Mens det at være et fællesskab, være en kirke, være et fysisk rum med nogle andre, der former din overbevisning, det er ligesom en anden faktor, som er med til at påvirke dine overbevisninger. Så der er ligesom i hvert fald 2 distinkte ting, som er på spil. Hans Jørgensen. Jeg kom til at snakke med 2 piger her foran her i pausen, og så kom jeg til at fortælle lidt om, at det der med, at jeg har været kristen i mange, mange år, og så tænkte jeg, nu når jeg står over for at skal dø, falder det så sammen for mig? Altså, eller det, jeg har troet på i så mange år og haft fred i, er det så stadigvæk? Og så har jeg haft en par situationer, hvor det har været tilfældet, hvor jeg så har haft den fred der, altså hvor jeg måske var dødssyg i kræft, det viste sig, det var jeg så ikke, men jeg havde en påske, hvor jeg gik uden at vide det, og jeg var sammen med mine børn og svigerbørn og sådan noget, og var det den sidste påske og sådan noget, men jeg havde en dyb fred i at skulle forlade den her verden. Det var faktisk stærkt for mig. Det er jo ikke alle, der får den der mulighed, hvis man kan sige på den måde. Men for mig var det rimelig stærkt. Ja. Så jeg synes, det både er noget i, selvfølgelig argumentationen og alt det der, og alt det der super godt, og læse i Bibelen og alt det der. Men den der troserfaring, hvis man kan kalde det det er der noget. Hvorfor tror du havde den vished? Ja, jeg vil sige, det ved jeg faktisk ikke rigtigt. Der er jo i hvert fald et spørgsmål omkring det her med Helligånden. Hvad er det lige Helligånden gør og bidrager med? Og en af de ting, som man jo klassisk har associeret med Helligånden, det er det her med, at det er Helligånden, der levende gør. Altså Helligånden gør troen levende for os. Og det tænker jeg egentlig også, og det kan potentielt også, altså det former vores overbevisning. Vi får sådan en eller anden indre overbevisning, det her det er sandt, det her det holder, det kan jeg leve i, som man måske ikke kan forklare. At der vil vi tit tale om, det er Helligånden i kirken. Ja. Så har jeg selv et spørgsmål. Hvis kristendommen er sand, bør vi så ikke forvente, at vores, det burde være muligt for alle at få en høj kritisk overbevisning om det sandhedsværdi. Hvis det nu er muligt at være agnostisk, men optimalt ikke at være det, og også optimalt ikke at være fundamentalist, kunne man sige. Burde vi så ikke forvente, at det vil være sådan verden så ud? Eller ser verden sådan ud, måske? Altså det er altid svært at kigge Gud med i kortene. Altså hvorfor har Gud lavet ting, som han lavede? Hvorfor har Gud valgt at åbenbare sig, som han åbenbarer sig? Altså jeg plejer at sige, at jeg tror, der er sådan et eller andet skjulthedsprincip på spil for Gud. At Gud har grunden til, at han har åbenbaret sig
som han har åbenbaret sig, han ikke har gjort det hele mere tydeligt for os. Der er nogen, der prøver at udvikle et argument omkring, at hvis Gud han havde åbenbaret sig alt for tydeligt, så vi kunne få en meget stærk kritisk overbevisning om, at Gud eksisterer, at så ville det fratage os vores frihed, fordi så ville vi ikke have frihed til at gøre oprør, så ville vi bare følge Guds vilje i rædsel, frem for at gøre det af egen fri vilje. Måske er der noget der, men dybest set så er det svært at sige, hvorfor Gud han har valgt at åbenbare sig, som han har valgt at åbenbare sig. Var det du var efter? Ja, at hvis det er optimalt, at have en højere credence eller højere overbevisningsgrad. Optimalt fra mit menneskelige perspektiv, men det kan godt være, at det er noget andet optimalt fra Guds perspektiv, fordi han kan se, at der er noget, som han ønsker skal være på en bestemt måde, af nogle bestemte grunde, som jeg ikke har fået øje på. Så det kan godt være, at fra Guds perspektiv, at det er egentlig optimalt, sådan som det er nu, frem for at Gud havde givet os meget mere evidens for hans eksistens og for Jesu opstandelse. Det er også ham, Paul Draper, den agnostiske filosof, som jeg nævnte indledningsvis. Han har et meget sjovt argument, fordi han er agnostiker. Han har brugt rigtig meget tid på at læse om Guds argumenter for og imod. Og han har sådan en teori om, at måske har Gud faktisk ønsket, at vi skal være agnostikere på den måde, at han har givet os lige argumenterne for Guds eksistens, er i hans øjne lige så gode som argumenter imod Guds eksistens. Så på en eller anden måde er sådan et fintuningsargument, hvor man siger, at det er da sjovt, at argumenterne omkring Gud lige præcis er lige stærke på begge sider. Det er da sjovt, at de ikke tydeligvis hælder til den ene side. Så han har sådan en refleksion. Måske er det faktisk Gud, der har villet, at det skulle være på den måde. Og tilbage hos Blaise Pascal fra 1600-tallet, han har lidt en lignende tanke. Han siger, at Gud har skabt nok mørke til, at de mennesker, der ikke ønsker at tro, de kan gemme sig for ham, og nok lys til, at dem, der ønsker at komme til tro, de kan finde ham. Så det er jo Pascals måde at tilgå det på. Daniel. Jeg tager lige en for egen regning. Nu havde vi jo reformationsdag i går, og du nævnte selv det her med frelst af troen alene meget kort. Og jeg tænkte på, hvor er evangeliet i det her? Eller sådan, fordi hvis troen i sidste ende er noget, vi vælger på den her måde, ved at indgå i bestemte fællesskaber osv., er det gerningsretfærdighed, eller hvad bliver det til? Nej, jeg skal vise dig, hvor evangeliet er. Det er bare let at overse. Nu skal jeg lige se her. Der er evangeliet. Trosindhold. Og det har jeg ikke snakket ret meget om. Men det er jo faktisk, det er der hele kernen er. I virkeligheden, det andet her, som jeg har brugt at tale om, det er jo i virkeligheden bare en tom skal. Fordi det, som virkelig er stort i kristendommen, er jo ikke vores overbevisning og vores følelser og vores handlinger, men evangeliet om Jesus, evangeliet om Gud, der elsker verden. Og det her, det er jo bare vores fejlbarlige måde at respondere på evangeliet på. Så ligesom, det er her alt det interessante i virkeligheden ligger. Problemet var, at vi har kun tilgang til trosindholdet gennem os som fejlbarlige mennesker, gennem vores overbevisninger, vores følelser, og hvad vi så gør ud fra det. Så vi er nødt til at relatere os til det på en eller anden måde, og så opstår de her spørgsmål. Men ja. Ja. Den anden sidste slide. Ja. Er den med op? I forbindelse med den der. Ja, i forbindelse med handling ikke var en stor del, men det var trosindhold, ikke? Og når der står kristen tro handler om adfærd. Ja. Det der, jeg vil gerne lige høre, hvordan sætte nogle ord på det. Jamen, så ideen er ligesom, at kristen tro handler om adfærd. Altså, hvordan responderer du egentlig på evangeliet om Jesus? Hvad gør du i lyset af det? Beder du? Går du i kirke? Eller giver du dit liv til Jesus? Eller sådan, det er egentlig det, jeg mener. Vælger du at leve, som om det er sandt? Ja. Så det der med handler om.
Det er ikke fordi, det er bare for, jeg prøver lige at forstå kontrasten Ja. i det der svar nummer 2. Når det handler om adfærd, altså hvordan man responderer på Ja. valg, eller hvad man Ja, så hvordan lever du i lyset af evangeliet? Altså, der er jo en stærk sådan, teologisk tradition omkring, så Gud han giver os evangeliet, altså han bliver menneske, han dør for vores skyld, og så inviterer han os ligesom ind i det. Så spørgsmålet er, hvad vælger mennesket at gøre i lyset af det? Vælger man at træde ind i den historie, blive en del af det, leve det, eller vælger man at afvise det og leve sit eget liv og sin egen historie? Så at træde ind, det er nemlig bare trosindhold, eller at vælge altså, At vælge at tro, vælge at leve på det. fordi Eller sådan. når der står adfærd, så var jeg ligesom en tvivl om, det handler også om gerninger og sådan noget. Man kan- Derfor jeg var lidt i tvivl. Jamen, ja, man kan sige, at gerninger er jo en del af adfærd. Altså, der er jo så ligesom kernehandlingen, det er det ligesom, vælger du Gud til, eller vælger du Gud fra, kan man godt sige. Men så er det også en masse andre handlinger, som følger af det, eller springer ud af det, nemlig at det er jo et liv, en livsstil, man vælger til eller fra. Og så er der så forskellige teologiske traditioner, som har forskellige forståelser af, hvordan det liv ser ud, og nogle er mere konkrete end andre. Men de fleste traditioner, vi tænker, det har noget med kirkegang, noget med bøn, noget med næstekærlighed at gøre og sådan. Så. Men så kristen tro, du mener, at det handler om den slags ting? Fordi det var det, jeg var ikke helt i. Det var det eneste ting, jeg ikke helt er enig om. Eller hvad jeg har forstået kristen tro, hvis du... Så hvis du har den adfærd, så lever du med kristen tro. Så er du en troende, hvis du har den adfærd. Men kristen tro forstående i den forstand, at trosindholdet handler jo ikke om vores adfærd, handler ikke om gerninger. Nej, så det er egentlig ikke, fordi jeg vil tale for gerningsretfærdighed. Ja, det var det, Ja. Sådan. Ja. Det er det, vi kæmper med sproget. Så ja. Du havde den der horisontale linje med minus 100%, 0%, agnostik og plus 100%. Du har lidt ind på, at om man kunne være kristen i en anden grad, selvom man var nede på minus 100%. Jeg tænker lidt i en modsat retning. For eksempel står der et eller andet, eller der er nogen, der siger, jeg tvivler, og derfor tror jeg. Der kommer til at tænke på, da jeg var ung og boede hjemme hos mine forældre, så fortalte min far om en gammel dame, at hun var overbevist om, at hun blev frelst, og det var 100% det rigtige, og der var ikke, der var 0 gram tvivl, havde hun bare givet udtryk for. Ja. Og det havde jeg lidt svært med, fordi en del af det, der giver dynamik også i mit liv og i min tro, det er også, at jeg tvivler, og derfor også arbejder med det. Og hvad er mit spørgsmål? Det er egentlig nok, altså nogle af de her tænker, som du også fortæller om, at nogle af dem, der har en holdning til, at man kan blive for sikker, for skråsikker, for firkantet, og sige, det er sådan det er, så der er ingen grund til at tvivle, eller ikke have 100% overbevisning. Jeg tror, de fleste kristne vil sige begge dele, at altså reflekterede kristne teologer forskere, at vi skal have tvivl med. Du er nødt til at usikkerhed med. Du er nødt til at være ærlig omkring usikkerheden. Men på den anden side, det nytter heller ikke noget, at alt ender i usikkerhed og passivitet. Fordi det, som jeg egentlig gerne vil, det er, at vi på den ene side kan tillade den kritiske epistemiske usikkerhed. Jeg ved ikke, om det er sandt, men samtidig fastholde det her med Kierkegaards subjektiviteten af sandhed, at man går all in på det. Altså fordi, jeg kan også godt, jeg kan også sagtens finde, altså man kan tvivle på alt, altså på menneskerettigheder og på ligestilling og alle sådan nogle ting kan du finde grund til at tvivle på. Men derfor så er vi også stadigvæk nødt til nogle gange og så ligesom sige, men det her det vælger vi at leve som om det er sandt, fordi det ønsker vi skal være sandt, eller vi ønsker i hvert fald det skal være på den her måde, og så går vi ind i det og lever som om det er sandt. Altså så på en side altså den gamle dame der, det er jo
hendes tro er jo tit det, vi vil kalde sådan en barnetro. Altså hun er sikkert vokset op i sådan en kunne man forestille sig, en enhedskultur, hvor hun altid har været sammen med mennesker, der har ment stort set det samme som hende, og som ikke har udfordret hende. Måske kan det være teologiske tanker, der har polstret hendes tro, altså idéer om, at anderledes tænkende har været vildledt af djævlen eller et eller andet. Nu spekulerer jeg bare. Men som har gjort, at hun kan fastholde den der totalt sikre tro. Men siderne har også ændret sig, hvor for 50-100 år siden, der havde vi meget mere et enhedskultur i Danmark. Man havde ikke internettet. Så i dag har vi jo et totalt pluralistisk samfund. Man har internettet. Det vælter ind over en information om alverdens religioner og livssyn. Så den der beskyttethed oplever mennesker i hvert fald ikke i dag, ikke unge. Og samtidig har man jo et uddannelsessystem, der er meget mere kritisk, så folk de lærer, de får den der tvivl med ind med, eller kritiske tilgang, den får de ind igennem uddannelsessystemet. Ja. Så jeg tror egentlig ikke, vi skal være så bekymrede for, at folk ikke er kritiske nok. Jeg tror måske, det som er vigtigt, det er, at vi skaber en ramme, hvor vi viser, at selvom man er kritisk og usikker, at så kan man også godt være overgivet og vælge at leve i et bestemt livssyn, selvom man ikke ved det er sandt. Og hvor man ligesom træder ind i det helhjertet. Så det er lidt det her med at leve med en fod i hvert lejr, som jeg prøver at argumentere for. At jeg på den ene side, så kan jeg have min akademiske, kritiske hat på og vide, jeg ved ikke om kristendommen er sand eller ej. Og så om søndagen, så går jeg i kirke, og så lever jeg som om det er sandt. Og taler som om det er sandt. Men uden at man skal lave sådan en torumstænkning, fordi jeg skal jo helst også være kristen på universitetet, altså ikke kun i kirken. Så, ja. Ja. Nu håber jeg, at spørgsmålet giver mening. Jeg ved ikke, om det bliver klart nok med det i forhold til den her følte overbevisning. Ja. Jeg kommer bare til at tænke på, altså måske bare et eksempel fra Paulus, og sådan, når nogle gange, for eksempel i Romerbrevet 8, ikke, så slutter han dagen med at sige sådan, men jeg er vidst på, at hverken død eller liv, eller og så videre. Altså den her, i forhold til, om den følte overbevisning er nok til at ligesom give kraft og liv til vores kristne adfærd, eller om det ikke også er nødvendigt at have den her vidsthed af, at Jesus elsker mig, eller at have den her vidsthed af, at man er Guds barn, eller altså, det ved jeg ikke, om du vil knytte en kommentar på, eller... Altså vidsthed som en, altså som sådan en kritisk overbevisning, eller altså... Ja, det måske, altså det kunne være, at det er bare fordi, at jeg måske ikke har forstået det helt... Jamen, det ved jeg heller ikke, om jeg har, men jeg altså, prøver. Det er bare den der med, at altså, der er vel også noget sådan også en sådan ren, altså hvad kan man sige, altså i det kristne liv, så bliver vi også nødt til at ligesom have et kendskab til Gud, altså det inkluderer jo også vores fornuft, altså sådan at kende ham, og det er også noget af det, som giver liv til den følte overbevisning, at det er sådan på en eller anden måde knyttet sammen. Ja, jeg tror, det er helt klart vigtigt ikke at få de to ting adskilt alt for meget, fordi jeg tror, at det jeg kalder den kritiske overbevisning og den følte overbevisning, hænger meget intuitivt sammen, at vi forstår ikke helt altid, hvad der er det ene og hvad det andet, og påvirker du det ene, så påvirker du også det andet. Så jeg tror, det er meget vigtigt, at vi ikke adskiller dem for meget. Men jeg synes stadigvæk, det er hjælpsomt at lave skelnen, den her adskillelse. Ja. Jeg ved ikke overhovedet, om det svarede på dit spørgsmål. Jo, det gjorde det vel lige en eller anden grad. Jeg ved heller ikke helt, om jeg er helt, var helt klar i spillet ved mit spørgsmål. Ja. Men jeg tror, i forhold til Paulus, så er jeg altid lidt bange for at sammenligne min tro med en fra Bibelen. Altså også fordi, at Paulus var jo et super overbevist menneske, og måske var der også noget særligt på spil for Paulus, som vi ikke bare kan overføre på os andre. En særlig relation, eller en særlig åndsgave, eller sådan noget, som måske gav ham en særlig vished, som ikke nødvendigvis er os andre forundt. Måske er det nogen forundt, måske ikke andre. Ja.
Ja. Jonathan har vist en... Hvordan? Yes. Ja, jeg synes, at der er på en måde noget stærkt sjælesørgerisk i det her, i den forstand, at jeg kan få lov til at leve som en kristen, selv når jeg ikke føler mig 100% overbevist. Jeg tænker, at du kunne sige lidt mere i forhold til det. Altså, hvad tænker du om det? At det har et praktisk eller sjælesørgerisk potentiale, de her tanker? Det tror jeg helt klart. Også ikke mindst det, jeg startede med at sige med, at de her refleksioner udspringer også af mit eget trosliv og mit eget forsøg på at forstå mig selv. Og jeg tror, at det er problematisk, når den måde, vi taler om tro på, får folk til at få den opfattelse, at man skal have en meget stærkere overbevisningsgrad, end der egentlig behøves, for at man kan have det, som vi kalder kristen tro, eller hvis man siger det, for at man er en rigtig kristen, kan vi også sige det på den måde. Så det med at få nuanceret det billede, og måske sagt, at man kan leve med en lavere overbevisningsgrad. Det er jo faktisk egentlig det, man meget gør i et sjælesørgerisk rum, der bruger man bare tit ordet tvivl, hvor man siger, at tro og tvivl er ikke modsætninger, men tro og vantro er modsætninger. Så der er plads til tvivlen og til tvivleren, og man kan godt tvivle og tro på samme tid. Det er egentlig lidt det samme, som jeg siger med tvivl og agnosticisme, er jo på sin vis lidt det samme begreb. Ja. Så. Nej. Jeg tror, du skal finde nogle nye batterier. Tal højt. Tal højt. Jeg tror godt, de kan høre dig i kameraet. Jeg kan godt høre mig. Daniel Henok Rasmussen spørger her. Jeg kan godt lide C.S. Lewis' bog Sølvstolen, hvor Muddermugge tramper på kullene, som den grønne heks bruger til at sende forvirrende dampe ud i rummet, og proklamerer, altså Muddermugge, at selv hvis Narnia og Aslan og England osv. er en fantasi, så vil han hellere kæmpe for denne forestilling, end leve i den glædesløse verden, hvor heksen hersker. Kan man bruge dette billede på kristen agnosticisme? Det kan vi helt klart. Og nu skal jeg lige prøve at vise jer, hvor det er på spil. Det er mit svar 3. Godt. Så det er igen det her med værdsættelse. C.S. Lewis, som har skrevet Sølvstolen, han siger, inden når han i Surprised by Joy skal beskrive sin egen omvendelse, så siger han, at han fandt sig selv, at han stod i den konflikt, at alt det, han elskede omkring fantasi og forestillingsevne, omkring sådan det metafysiske, det troede han, det var bare fantasier, ikke virkeligt. Og alt det, han synes, der var trist og kedeligt, altså sådan materialistisk naturalisme, det troede han var sandt. Så for ham var det en kæmpe omvendelse med at opdage kristendom, at det, som han elskede, nemlig de her myter og fiktioner og sådan noget, at det oplevede han som om, at kristendommen sagde, at de i virkeligheden var sande, altså på den måde, at der var en kernesandhed i dem, som kristendommen så fuldendte og gav krop. Så det større tema er, at vi har ikke kun grund til at tro noget, eller leve et bestemt verdensbillede, eller leve en bestemt historie, ud fra om det er sandt eller falsk, men der er ligesom også en anden akse på den her overbevisningsskala, som man måske kan kalde for skønhed og grimhed. Den tog jeg ikke med i dag, men så selv hvis vi er agnostikere, så kan vi godt have en grund til at leve i et bestemt verdensbillede, leve i en bestemt tro, fordi vi synes, det er en smuk tro, fordi vi synes, det beriger vores liv. Og der er noget dybt problematisk i, hvis vi kun tror, at kristendommen er sand, men vi ikke har opdaget det skønhedspotentiale, der også er i den. Ja.
Nu må du rette mig, hvis jeg har misforstået noget, men jeg bliver enormt provokeret, når du siger, at vi ikke skal være bange for, det er i forhold til det spørgsmål, du fik før, at vi ikke skal være bange for, at folk tvivler for lidt. For jeg tænker, at netop det er et kæmpe problem. Det har måske ikke lige så meget med det her at gøre. Men et kæmpe problem, hvis folk, altså der er jo også forskel på tro og tvivl på, om kristendommen er rigtig, om Jesus findes, og så den her frelsesvidshed. Fordi hvis man er 100% sikker på, at man bliver frelst, hvad er troen så? Altså så gør du ikke noget for at udvikle det, fordi du aner ikke, om du bliver frelst. Lige meget, hvor meget frelsesvidshed du så synes, du har, så aner vi det jo ikke. Det ved vi ingenting om. Så jeg tænker, hvis man bliver for sikker, hvorfor skulle man så gøre noget for at kæmpe for frelsen? Fordi så kan man godt snakke om tro alene frelser, men hvornår tror man nok? Det ved vi jo heller ikke. Men så jeg vil sige, at der, altså for eksempel, jeg ved ikke, om kristendommen er sand eller falsk. Men jeg føler egentlig, jeg har frelsesvidshed på den måde, at når jeg så træder ind i den kristne historie og ser den historie, så føler jeg mig vis på, at jeg kan stole på Guds løfte på grund af Jesus, og at det liv, jeg lever, og den tro, jeg har, at det er godt nok til, at jeg er en sand kristen. Det gør dog ikke, at jeg så bliver lad og sætter mig tilbage, fordi der er masser af ting, masser af potentialer i kristendommen i forhold til at leve som kristen, til at leve med på Guds mission her i verden. Altså, der er masser af ting, der kan i forhold til forskellige tjenester i kirken, i forhold til diakonalt, nødhjælp, der i forhold til det apologetiske arbejde, som jeg er involveret i, og der er discipleskab, der er åndelige discipliner, der er masser af ting at lære at sætte sig ind i. Så jeg synes egentlig ikke, altså, så jeg hørte lidt at lige frelsesvidshed, at så bliver man lidt åndelig doven, eller hvad? Var det misforstået? Både og. Altså jeg siger ikke, at det nødvendigvis må være sådan, men at i og med, at man jo ikke kan vide det, altså det er jo en følelse, man har. Og det er jo ikke nødvendigvis sandheden, bare fordi man føler det sådan. Og derfor tænker jeg, at selvfølgelig hvis man på en eller anden måde er stærk nok til at blive ved med at stræbe efter at være bedre, eller at stræbe efter den, jeg ved ikke, om det giver mening, men så er det selvfølgelig fint nok, men jeg tror bare, det er langt de færreste, der uden tvivl kan det. Altså hvis jeg bare var sikker, hvad skulle så, eller jo selvfølgelig måske lysten og kærlighed, men jeg tænker, for de fleste mennesker er tvivlen essentiel for at have en drivkraft til at bygge videre. Jeg kan sige, at i mit eget liv, så har drivkraften i hvert fald været en stor drivkraft. Tvivlen været en stor drivkraft i forhold til, at jeg har arbejdet med det, jeg gør. Og det er jo en stor motivation for, at jeg søgte ind på teologistudiet, fordi jeg havde lyst til at grave dybere. Men der er også andre drivkræfter, som du også selv nævner, altså med kærligheden og længslen. Og, altså, så det er ikke den eneste drivkraft, der er i kristendommen. Så dem, der ligesom har troens nådegave på den måde med, at de ikke tvivler, jeg tror ikke, det fører til åndelig dovenskab nødvendigvis, fordi der er stadigvæk masser af ting at grave ned i, at man har lyst til at lære Gud bedre at kende, man vil gerne finde ud af, hvordan man tjener Gud, hvad ens kald er. Så jeg synes egentlig, der er masser af andre drivkræfter i kristendommen, men rigtig tvivlen er en drivkraft, som kan gøre, at troen bliver levende. Ja. At man er i proces med det, at man ikke... det ikke. Yes. Jeg synes, du rammer lidt interessant ting, fordi jeg er sådan gjort mig sådan, jeg synes er svært lige med kristendommen, eller med, hvad det vil sige at være kristen. Fordi selv hvis man tager ægteskabet, eller et andet bindende kontraktforhold, så at sige, at der tænker sådan, ægteskabet kunne man ligesom beskrive som at man har man har tillid til ens partner, fordi man har en tro på, ud fra en overbevisning om partneren, at den partner vil handle på en bestemt måde. Blandt andet hvad ægteskabet tro, så at sige. Men omvendt har ens partner også en overbevisning om, at man selv er ægteskabet tro. Ja. Så man kan sige, eksempelvis med ægteskab, kan man sige, er det nok bare at tro på et ægteskab, for et ægteskab fungerer? Bliver der ikke nødt til at være noget handling, der følger med troen, for at troen egentlig er ægte?
Og der synes jeg, du rammer i noget, altså noget, hvor jeg selv synes, det er sådan et svært spørgsmål, fordi at, ja, hvis man ikke et eller andet sted er overbevist om, at man også er nødt til at handle i troen, så kan man godt ligesom blive i tvivl og tilsætte spørgsmål, jamen den der frelse hører jeg så egentlig ind under den, fordi benægter jeg så egentlig ikke, hvad Gud tilbyder mig, så at sige. Altså der er jo en stor diskussion blandt teologer, om man skal sige, at handling er en del af troen, eller det er en konsekvens af troen. Og jeg må indrømme, at jeg synes, det er lettest bare omtale som en del af troen, fordi det er så dybt integreret. Og for nogle er det meget vigtigt at sige, at det er en konsekvens af troen, og det handler nok oftest om, at man gerne vil distancere sig fra sådan en gerningsretfærdiggørelse, hvor man skal fortjene sig til frelsen. Jeg er ikke så optaget om, man laver den ene eller den anden distinktion. Det man kan sige, det er, at handlinger er helt klart vigtige for en relation som et ægteskab. På samme måde er det på en trosrelation til Gud, at man kommer ikke uden omkring handlinger, omkring det levede liv. Og så er det med ægteskabet som metafor, eller parforholdet, eller den mellemmenneskelige relation, er bare et rigtig godt metafor til at beskrive det her med, hvad tro er. Fordi du jo også har det her, du har et overbevisningsaspekt. Jeg har nogle overbevisninger omkring, hvem min kone er, og hvad hun gør, og hvad hun vil mig. Og der er et emotionelt aspekt af tillid og kærlighed, og måske frygt nogle gange. Og der er et handlingsaspekt. Jeg handler og gør noget for hende, hun gør noget for mig, og vi gør noget sammen. Og de handlinger er en vigtig del af vores relation. Så det giver meget god mening. Vi når et sidste spørgsmål, og det tager jeg. Ja. Har ikke nogen, der nåede for lappen op. Et aspekt, der kunne være sjovt at se, hvordan det passede ind i modellen der, er et tidsaspekt. At der er perioder i mit liv i hvert fald, hvor jeg er i forhold til kritisk overbevisning mere eller mindre sikker. Jeg har været fra 80% sikker på, at ateisterne har ret, mens jeg kaldte mig kristen, op til en, jeg har nok været tæt på 100% sikker på kristendommen som lille, ikke? Men i min voksne tid, måske maks 80. Om det aspekt også spiller ind, og om vi i perioder med en lav sikkerhed har en eller anden form for forpligtelse som en del af den her indlevende kristentroen på at opsøge noget, som også for vores kritiske sikkerhed, eller kritisk overbevisning hedder det, længere op. Altså, i forhold til det, jeg tror, jeg fik engang et råd af en medvandrer. Han sagde, at når man bliver angrebet på hovedet, så skal man sørge for også at beskytte hjertet. Og det han egentlig mente, det var, at når man laver akademisk arbejde, man sidder i diskussion med verdens klogeste mennesker, i bogform selvfølgelig, og de folk er tit ikke kristne, kommer med gode argumenter for, hvorfor kristendom ikke giver mening, eller for alternative tolkninger, så bliver man angrebet på hovedet. Men så skal man, en ting er, at man skal selvfølgelig mødegå det med hovedet, man skal sætte sig bedre ind i det, søge ny evidens, men man kan også imødegå det med, man skal også gøre noget for at beskytte hjertet, og det er måske det her mere følte plan, altså man skal sørge for at søge ind til Gud i bønnen, man skal tage i kirke, være en del af det kristne fællesskab, synge lovsang og sådan. Så må man jo vurdere på et eller andet tidspunkt, hvis ikke man synes, det hænger sammen overordnet set, så må man jo vælge det fra, så må man træffe et valg. Og hvornår man skal gøre det, det er jo en svær overvejelse.